Min første kamp som anfører, det var specielt. På en eller anden måde var jeg lidt mere nervøs, end hvad jeg måske havde været ellers. Det var nogle nye ting, nogle nye praktiske ting. Sådan, man går forrest ind til kampen, og man står forrest i line-up, og man skal ind til dommerne, og alle de ting her. Man skal ligesom have gjort det ordentligt. Men altså, når kampen går i gang, og sådan noget, så opfører jeg mig, som jeg plejer at gøre, egentlig. Det er ikke så, jeg tænker, at nu skal jeg råbe lidt mere, fordi nu er jeg jo anført, jeg har bindet på herovre. Nej, det er bare at være. Altså, jeg tænkte bare på at være mig selv og være, som jeg plejer. Good force. Det var en god oplevelse, når vi vandt. Det kunne næsten ikke være bedre at starte. Men med en sejr, og så også specielt mod Canada, som er et så godt hold. Så det var fedt, og det var også en god stemning, der var inde på banen, synes jeg. Og det var fedt at spille. Ja. Det er stadig et rigtig godt hold, som vi har haft problemer med. Det bliver, vi skal være fokuseret 100%. Vi skal være lige så aggressiv og arbejdsvillige, som vi var i sidste kamp, for vi skal vinde. Så tror jeg og håber på, at vi har endnu mere bold, end vi havde mod Canada. Og så også, at vi får de her omstillinger, som vi er gode til.